her til ekstrarunden, hvor vi taler om mediernes holdning til jagt, hvor vi har Camilla Ottesen i studiet. Og jeg afbrød Ulla meget groft, fordi vi skulle afslutte, men nu må du gerne stille dit spørgsmål. Tak. Camilla er klar. Ja, klar. Jamen, det var bare også for at knytte an til noget af det, Anne og Philip sagde omkring, hvorfor det er, man går på jagt. Jeg synes, det er interessant, du siger, at du går alene på jagt. Fordi Dansk Jægerforbund faktisk lavede en undersøgelse om, hvorfor moderne mennesker vælger at gå på jagt. Og det er nemlig ikke det her med de store jagtselskaber og de her feudale drømme. Det er netop det her, som du siger, med at nedlægge dyret selv og komme hjem og få noget ordentligt kød på bordet. Og jo tættere man har været i nærkontakt med det, man putter i munden, desto bedre. Så det er bare ligesom for at sige, det er rent faktisk det, mange medlemmer af Dansk Jagtforbund, de siger omkring deres motiver for at vælge at gå på jagt, mere end de her store overdøde jagtselskaber, som er en del af den her. Så det, jeg tror, at det hører lidt fortiden til. Men altså, det er sådan lidt mere gamle dage. Vores generation, som begynder at tage jagttegn, jeg tror, vi vil noget andet med det. Ja. Altså, det er ikke, fordi vi skal ned og lave network og alt muligt andet. Det er simpelthen for at komme ud i naturen, og som du selv siger, være der. Det er det, man har lyst til. Men det ændrer vel ikke på, at det er en eksklusiv sportsgren. Altså, har man den i Danmark, enten skal man rejse ud og rejse væk, eller har man den i Danmark, så er der relativt få steder, hvor man sådan kan gå ud efter store vildt, ikke? Det for få ikke. Penge, for små penge. Altså, er det ikke, altså... Er det en dyr sport? Eller sport, eller... Jamen, du kan jo købe det på rifler, eller havbøsser til et par tusind kroner. Du kan også købe det til flere millioner, sikkert jo. Altså, og så der kan man jo sige, et par tusind kroner er der jo mange af os, der har råd til. Altså, synes jeg, så det er rigtigt nok. Selvfølgelig der kan man vælge at gøre det rigtig dyrt, men det behøves man ikke. Jeg har da ikke noget specielt jagtgear. Altså, selvfølgelig har man en god rifle, men... ud og skal få lov til at skyde dyr? Jamen, så kan man jo melde sig ind i konsortier, og det er jo meget forskelligt, hvad de koster jo. Men det behøves jo ikke at være... Altså, vi snakker jo ikke 100.000 kroner om året. Det er måske 5-10.000 kroner om året, afhængig af, hvor mange gange du kommer ud. Mm. Tager du dine børn med på jagt? Nej. Jo, det gør jeg, for vi har boet i Afrika, og der var jagt en stor del af vores liv. Så det gjorde de. Og det var vigtigt for os, når min mand og jeg gør det, så skulle de også se det. Og det er en del af fødekæden, og de skulle være med til at slagte det, og de var selv med til at lave, hvad hedder det, spaghetti kødsovs ud af kødet, og pølser, og hvad vi jo nu ellers lavede. Så jo, de har det er fordi, jeg tænker netop, fordi jeg har også dårligt samvittighed over, mine børn tror, at kød kommer fra køledisken. Men jeg ved ikke, om det ville gøre nogen forskel, hvis jeg fortalte dem, at jeg havde skudt dyret. Jeg tror simpelthen, de skulle med ud og se mig gøre det, for at de forstod konceptet, at det er et levende dyr, der løber rundt og smukt ud i skoven. Nu skyder mor det, og så går vi hjem og spiser det. Det er lidt af en læring. Ja, men det, og jeg vil da sige, min datter skulle da også lige... Det var jo en sød lille antilope, men altså... Jeg tænker, hvorfor tror du, der bliver gjort så meget nar med det? Altså i satiren og i film og sådan noget? Fordi lige præcis de der jagtselskaber. Det er ikke? Og, lidt. Altså. Ja, det er det jo. Og vi har kronprins Frederik, som, eller ikke kronprins Frederik, hans far, men prins Henrik, som, ligesom, som også ligesom står meget i spidsen for hele det der jagtselskaber. Det er jo der, vi bliver eksponeret til det i form af de kulørte blade. Og det ser da sjovt ud med en fjer i hatten og deres halvstore maver og sådan noget. Så ja, som du siger, Philip, jamen, det er jo... mest irriterende vidner for ind i byen, ikke? Altså, det er jo helt vildt ærgerligt. Jamen, hun er meget god til det, men ja, nu ved jeg, at du har lavet det program her, men indtil da, var du så sådan lidt skabsjæger? Var det ikke noget, du sådan fortalte om? Nej, jeg var jæger de sidste 10 år. Okay. Men så kan man sige, så kom det jo lidt mere ud i det åbne, fordi jeg så valgte at lave program om det på tv. Mm. Så det er ikke noget, jeg har gået og holdt hemmeligt, men det er jo heller ikke noget, man sådan normalt går og snakker om jo. Men det er klart, det fik jo lidt mere offentlighedens søgelys, som man vil, når man ligesom gør det på tv. Og har du tænkt dig at lave mere af den slags tv? Det vil jeg gerne. Også selvom du får klager? Ja, for jeg synes faktisk, det er en meget fed dialog at have med folk, og jeg synes, det er interessant, og jeg kan ikke omvendt, men jeg synes, det er sjovt at få den dialog og høre, hvordan folk de har det, men også, de skal høre jægerens syn på det, fordi mange har det der billede af, at de tror, man går ud med en eller anden bazooka, ikke? Og så plukker man bare alt ned, og dyrene ligger fuldstændig som døde dyr baggrund, og så tager man hjem og står og drikker øl. Og det er jo ikke sådan, det foregår jo, men der er jo mange, der har den holdning. Er det kønsdifferentieret også? Altså fordi mange livsstilseksperter, ikke, taler om, at det at håndtere kød og have den evne er blevet en ny maskulinitetsmarkør. Og så er jeg interesseret i ligesom at vide, er der differentieret i forhold til, hvordan man går på jagt mellem mænd og kvinder? Altså skyder mænd med en bestemt type våben, og så nedlægger nogle andre dyr, eller hvordan er det? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså igen, så er jeg jo meget alene på jagt, så jeg er jo ikke sådan rigtig med ude i de der store jagtselskaber, men det synes jeg faktisk ikke. Jeg tror da nok, at der er mange mænd, der synes, hvad laver kvinderne nu her? Jamen, jeg tænker, sådan et program som Nak & Æd, nu ved jeg ikke, om du har set det, men det kører jo enormt meget på maskulinitet og guttermands sådan stemning. Ikke? Kunne du forestille dig selv
som vært i sådan et program, altså sammen med Nicolai Kirk, altså være den bodyen? Det kunne jeg sagtens, ja. Okay. Men så også, jeg er rimelig meget mandlig. Altså, ja. Sådan, om det ja. Synes jeg, jeg er. Du anerkender ikke den der sådan guttermands ting, der er omkring. Jeg opfatter det som en meget maskulin sport. Mm. Men det er det også. Mm. Men jeg kan bare godt lide den del. Mm. Jeg kan også godt lide den del for maskulin snak og hænge ud og... Mm. Slå en stor krudt ud i skoven. Præcis, og bøvelse. Der er alle de der ting. Det synes jeg sgu er fedt. Så vil du ligesom være med det. Bøser eller bøser? Reality-koncept. Tysser ved bøser. Ja, men det er, men altså, du vinder jo fuldstændig. Fordi balladen er, at hun hverken har den store mave, det store netværk, der ser sådan ud. Mm. Det er den normalt menneske, og derfor taber vi. Jamen, det er også hvis min fordom taber, jeg, derfor jeg sidder bare og kravler rundt i det. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Nej, altså. Nej. Ja, vi er omvendt alle sammen. Så tak, fordi du kom, Camilla. Det var så lidt. Jamen, det var så lidt. Giv en stor.